Danske unge. Ingen gang det vil de være med til. Jeg forstår det ikke. Nej, der er rigtig mange ting, du ikke forstår. Og jeg, jeg forstår ikke, at du kan sige de der ting om, at, at, at vi ikke kan styre nogen ting selv, når vi ved, at du har flyttet Danmark fra at ligge midt i feltet til at ligge i førfeltet, hvis man synes, det er positivt, hvad angår asyltilstrømning. Og det er derfor, at vi er nødt til at tage skeen i en anden hånd. Jeg synes, du det prøver forslag, at bilde danskerne ind, frem... der ikke det... kan lade sig gøre. Og det, det er trist, at du prøver at bilde danskerne ind, at hvis du bare havde siddet der, så var der ikke kommet flere flygtninge. Men jeg siger, har du gjort det for attraktivt ja, at vælge?